lidt videre herover, fordi det her, det var sådan, at faren kunne sidde med til bords. Ja. Ungerne, de bliver også normalt sådan gemt lidt af vejen, når nu der skal grilles, men det behøver de ikke med det her bord. Nej, altså ja, der synes jeg jo bare, for det første så er det et super fint design. Altså man kan få det i sort, så det matcher herover. Mm-hmm. Og tit så er det sådan, at så bliver ungerne trætte af at sidde med til bords ved de voksne, og det er ikke fordi, jeg ikke synes, at man skal være sammen med sine børn og hygge sig. Men hvis de har deres eget lille domæne herover, så synes de, det er super hyggeligt, og så kan de rejse sig, når de ikke gider mere at gå ud og gynge eller lege i haven. Og så fylder det ikke så meget, og så har det bare en rigtig fin form i forhold til sådan den klassiske, hvor der er et langt bord med to bænke ved siden af. Så er den her runde form rigtig fin, og så koster den 999 for noget, der hedder Homeshop, så man kan gå ind og købe det direkte på nettet, og så få det leveret lige til døren. Og det er jo så også sådan, så de fleste kan være med. Så lad os lige prøve at hoppe herover, fordi her